Hvad er egentlig en omtaleflåt? En omtaleflåt er en metafor for dårlig omtale, rygter, sladder. Alt det, der kan skade en afsenders omdømme eller brand. Det er noget, der lever ude i det offentlige rum, eller ude i medielandskabet, kunne man også sige, lige så vel som skovflåter lever i landskabet. Og da vi alle sammen ved, at vi frygter skovflåter, så har jeg fået min håndtegner til at lave den her tegning, som måske kan besvare spørgsmålet. Lægen siger til den nervøse mand, det er jo en helt almindelig skovflåt. Og den endnu mere nervøse kone, hun svarer, åh Gud, jeg troede et øjeblik, at det var en omtaleflåt. Underforstået, får vi som afsendere, virksomheder, organisationer, kommuner, en omtaleflåt på os, så skal den fjernes, og det skal den gøres ved hjælp af skovflåtmodellen, og det skal være hurtigt, for ellers så kan vi få et beklikket omdømme, et dårligt brand, som folk ikke har tillid til. Og det er der ikke nogen, der ønsker, lige så vel som der ikke er nogen, der ønsker at få skovflåter på sig. Hvor kan jeg få mere at vide om det? Det kan man inde på skovflåtmodellen.dk.